Hvordan har du det med, at der har været tale om det i år? Jamen altså, som jeg også bliver nødt til at sige igen, det bliver der jo tale om det i alle klubber, og jeg tror, at 90 ud af 100 fodboldspillere, de spiller på et eller andet plan. Jeg siger ikke, de spiller på deres egen kampe. Det er ikke det, jeg siger, men det er udbredt, og som jeg også sagde før, at man har alt for meget fritid. Man keder sig. Vi har et spillergen i os. Når vi spiller om søndagen, så vil vi gerne vinde. Og det vil vi også gerne, når vi spiller oddset, eller når vi spiller på casino, eller hvor fanden vi spiller henne. Og så når vi vinder den eneste gang, som de der 7-10.000, jamen så synes man, det er så fedt. Ja. Men der går altså 3 uger, så man tabt det dobbelt. Og det er det, man ikke lige tænker over. Så det er det kick, man får, lige meget man vinder en fodboldkamp. Når man scorer et mål, eller når man vinder på oddset, så er det kick. Og det er desværre det, at de fleste fodboldspillere, de føler. Var der meget tale om det i Belgien i forhold til Danmark? Nej, der var ikke meget tale om det, men der var en, den kan du godt få lov til at høre, vi skulle spille en afgørende kamp om ikke at rykke ned, og der var jeg med i den kamp. Vi skulle vinde, vi skulle spille Charleroi, og vi skulle vinde for ikke at rykke ned. Og der laver jeg 3 mål. Vi vinder 3-2 i den kamp. Men ham, den forsvarsspiller, der spillede over for mig, jeg kan huske, han hed Viljo, han blev anklaget for at være blevet ikke at spille så godt i den kamp. Det kom aldrig frem, om man havde gjort det eller ej, men det var fremme på tale. Og efter jeg så det på fjernsynet, så det også meget mærkeligt ud, de ting han gjorde efterfølgende. Men man kan ikke sige noget før, som jeg også sagde før, man skal tages virkelig med fingrene nede i kassen, før man kan blive anklaget, ikke? Fordi det er en stærk anklage at få, hvis man ikke har gjort. Fra dine egne erfaringer i udlandet, tror du så, at det er mere udbredt i udlandet? End herhjemme? Ja, det tror jeg. Det tror jeg helt klart, det er. Det kan du også godt se på de sager, der er fundet sted i Tyskland. Og går man længere østpå med hensyn til Rumænien og Rusland, og hvor det er direkte mafiaen, der styrer spil, så tror jeg, det er meget, meget udbredt. I Østland i hvert fald, også i Asiaten, altså Kina og sådan noget.